Der findes en super let måde til at regne ud, hvor lang din ende her den skal være, når du skal slå masker op. For det er jo super træls, når man skal slå 487 masker op, og man så når til 485, og så er der ikke mere garn. Og så må man starte forfra. Det vil jeg lige vise her. Lad os sige, at jeg skal slå 10 masker op. Her der gør jeg lige sådan her. Shup. Altså jeg binder ikke sådan rigtig knude, jeg gør bare lige sådan her. For så ved jeg, det hernede, det er til at hæfte ender med, så det gælder ikke. Og lad os så sige, at jeg skal slå 40 masker op. Det her det er den pind, jeg skal strikke på. Det her det er det garn, jeg skal strikke med. Så siger jeg, 1, det var 1 maske, 2 masker, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Sådan der. Så ved jeg, at 10 masker i det her garn på denne her pind fylder så meget. Så for at få det til, hvor meget garn jeg så skal bruge til 40 masker, så gør jeg sådan her. Siger 20, 30 og 40. Sådan der. Så er min garnende her lang nok til 40 masker. Og måske endda også til lidt for lang. Nu får vi at se. Det var 1, 2, 3, 4, 20, vi er halvvejs, 21, 39 og 40. Sådan her. Så her der har jeg altså 40 masker. Og prøv at se. Det passede jo lige præcis. Sådan der. Så det var altså en smart måde at regne ud, hvor meget garn du skal bruge, når du skal slå masker op med almindelig krydsopslag selvfølgelig. Skulle det nu være et dobbelt krydsopslag, så vil jeg bare lige give den de der 4 gange, så det var 40, og så vil jeg bare lige tage en ekstra gang hen. Så er der nemlig garn nok. Så lad det.